Velkommen til, der kommer en kæmpe avatar-portering i Fortnite, der er sindssygt fed. Vi har fået et mini-battlepass med grejsting, man kan låse op for. Tre helt nye mythics, så nu har vi altså fire forskellige, som er jord, vand, ild og luft. Husk at smide med i hele videoen, for det bliver seriøst fedt. Er du ny på kanalen, håber du lyst til at abonnere det gratis, og kunne være mega fedt. Husk at bruge Kogon til i iTunes. Tusind tak til alle jer, der bruger den, og lad os ellers bare komme i gang med videoen. Lige nu står vi ude i lobbyen, men hvis vi går op i toppen her, så er der altså det her, ja, battlepass, hvor man kan låse op for gratis ting, og jeg har allerede låst op for, ja, nogle af tingene, og alle de øverste ting, I kan se her, det er altså dem, der er gratis, man kan låse op for, og hvis man så kunne tænke sig dem nedenunder, så skal man altså købe det for 1000 V-Bucks, og det tænker jeg næsten, vi skal gøre, men inden vi gør det, så går vi lige ind i item shoppen, og så skal vi altså lige tænke, at der står Golden Jay i Supporter Creator, det gør der ikke, kan jeg se, så trykker vi herned, og så skriver vi Golden Jay, så trykker vi Search, og så er det der flugbind, det kommer, så kan vi bare trykke cancel igen, og så bruger man altså min kode, så mange tak til alle, der bruger min kode, reklame for den, så går vi tilbage igen, så skal altså, ja, opgradere sådan, så vi jeg får endnu flere ting. Sådan der. Og så får vi allerede en emoticon. Så har vi den her. Så er der et skin, altså Ang. Så har vi den her Lego-figur her. Lad os prøve at tage Ang på, skal jeg ellers bare ind og vise jer de forskellige ting, der er. Og gode måder, man kan bruge dem på. Og lige husk at takke buschaufføren. Sådan der. Og ned til venstre, der kan jeg altså se, der kommer sådan noget nyt på kortet. Og det er altså et tempel, vi skal lande ved. Men i stedet for at lande dernede, så prøver vi at lande et andet sted. Det er altså blandt andet der, hvor man kan få de der ja, nye mythics. Man kan også finde dem andre steder med den. Tænker bare, vi jeg hopper nu. Jeg skal så prøve at tage ja, derned til. Der kan man få ja, en af dem. Som jeg også kan se, så gå ind i Zero Build, hvor jeg ikke kan bygge. Det er altså fordi, at de her nye mythics, der er kommet, de er virkelig gode i. Ja, blandt andet Zero Build. Og der er som sagt kommet sten, luft og ild. Men det har været der i noget tid nu, men den er altså er også rimelig god. Det ser ud til, at vi har en okay landing med den. Altså andre, der også lander her. Se en, der flyver. Hold op. Du er højt op. Så der er også nogen, der lander dernede, kan jeg se. Lad os lige få. Jeg tager den første her. Så hvis jeg trykker søg, så tager vi den der. Det er altså Airbender. Og med den, så hvis man trykker højreklik, eller der, hvor man sigter ind, så bliver man sådan jeg boost op, som I kunne se. Og så skal jeg vise jer det andet, man også kan vende lige om lidt. Så skal vi lige have åbnet de her test her. Og Porter Bunker, der tager vi med. Og pistol, den er faktisk også rimelig god med den. Og lad os prøve at tage den med. Og så tror jeg faktisk bare, at vi tager de her smashes der. Kaster. Så tager vi flugbær med. Så de får taget de her shield-tønder. Fordi dernede, hvor vi skal ja, ned og loot. Altså hernede, der er der masser af shield. Så tager vi den her og trykker. Der kommer ind i sådan lidt af hjul, ligner det. Hvor man bare kan ja, rotere rundt. Den er sindssygt at komme rundt på mappet med. Man kan også stoppe op, som I kan se. Lad os lige få lootet mere op, og så vi kan finde de andre mythics også. Ikke selv, det kan vi bare få poppet. Den der har 5-tog på, så den vil jeg helst ikke have. Super. Jeg har fået spillet en hel del med de forskellige mythics. Så skal altså vise jer nogle smarte tricks, man kan med dem. Der har vi testen her. Den var i blå med den. Så hvis jeg finder en blå pistol, så overfører jeg at tage den i stedet for. Og herinde der er der ja, også mange test. Lad os se, om vi kan få noget spændende. Der var en auto-shotgun. Jeg faktisk begyndt at bruge den her gatekeeper i. Jeg ser på, når man spiller solo. Den kan så gøre noget med rimelig god skade. Den er dog bedst, når man får et drumback på den. Shockwaves. Jeg overvejer at tage det med den. Altså, nu har vi den her airbender her til at komme rundt, så det behøver vi altså ikke. Mobility, det er altid godt at have især i. Jeg ser jo build, så vi mangler stadig at finde lige. Jeg tager andre mythics lige nu. Lad os se, er vi heldige? Please. Jo, det var vi ikke. Eller der er faktisk et andet scope på den der, hvad det er. Tror så den i stedet for. Den kan jeg bedre lide. Og sidste test, den vi smutter videre, var ikke noget, vi kunne bruge. Så tager vi den her slap her. Eller det behøver vi faktisk ikke, fordi så det gode er at tage den her slap her, den bakke her. Jeg sprinter jo uendelig tid, indtil det jeg uddøber. Nu tager vi altså den her airbender her. Den er altså meget hurtigere. Og så hvis vi sprinter, fordi det kan man også gøre med den, så går det ja, endnu hurtigere nu. Og så skal vi lige have noget fat i. Jeg er mythic hernede. Og zup. Så går vi ud igen. Og så er en hernede, der ved at tage bossen ud. Du der. Du er sindssygt slidt. Der er det ren laser i Zero Build. Der har vi også airbender. Jeg troede, det var en hyen, men det er altså ikke kan se. Der er en NPC dernede. Lad os lige få taget dem her ud. Det var en til. En til. Så er der en deroppe. Super. Det er bare at få bossen ud nu. Her er du. Og skal så bare skydes nu. Og så tager vi shotgunnen. Okay, nice. Vi får ladt den, det er vigtigt. Så snupper vi den der og ja, medaljen. Det gik meget godt. Hvad er det var spændende ting? Der var ja, ikke rigtig noget. Du har faktisk speedmag på, så den tager vi. Så lader vi ja, meget hurtigere, selvom vi skal have dropmag på senere. Der er nyt der, tror jeg. Please. Det er altså earthbending, og den skal vi også med, fordi i stedet for de her porter bunkers, nu kaster lige en. Der kaster man ja, den der, som sagt. Den er rigtig god zero build, men den der kan man altså også tage med. Fordi der kan man altså både lave sådan her. Så skal lige gå ned en gang. Hvis jeg højklikker med den, hvor man sigter ind, så laver man sådan en der ja, bunker, man kan stå bagved. Det er altså ret fedt, fordi dem kan man lave sådan rimelig mange af, når de tager top igen. I stedet for porterbunker, der kan man kun holde 4 stykker gangen. Og hvis der nu var nogen, der ja, også har sådan en der, og står bagved, så kan man ja, tyre sten på den. Så gør den altså 300 skade til structures og sådan noget. Så nu har vi både ja, Earth og så Air, som man kan altså finde. Ja, vand og ild. Lad os bare komme ind i det der hjul her. Vi kan se, der en med søvsmælen deroppe. Vi kunne så prøve at fejle. Bare op her. Ja, det kunne næsten være med her. Det er super. Lad os lige prøve at finde ham, der løber rundt heroppe. Det her på taget, kan jeg se. Ham for 141. Vi lader en gang. Nej, du skal ikke bruge den der.
Det må du altså ikke gøre. Tager vi din medalje. Super. Hvad har du så der? Du har waterbending. Og hvis vi tager den, den tror jeg, I alle sammen kender. Men den skulle altså sådan 3 skud ad gangen. Den kan også være rimelig god. Nu har vi altså... Ja, Mythic, og den er altså ikke sådan super ny, den der water der. Sådan der vi altså... Ja, læg. Vi kan da lige tage din flowberry. Noget kan poppe nu, kan jeg se med den. Så vi lige få helet fuldt op. Nice. Så tager vi vores egen med igen. Så lige få poppet en banan bare lige for... Ja, det er en liv. Det er lige så godt gøre. Og det er faktisk bare en, vi lige skal prøve at have fået en gang. Så er det bare at sprint. Tryk. Og så kom ind i hjulet. Nice. Man kan så undgå fordammes med det. Så det er meget fedt. Der er faktisk en med medalje, der på vej ind, så man kan se. Jeg tænker lige, vi fighter ham først. Og så går vi ud her. Så gør vi sådan her. Ej, hvad var det? Så dør vi. Hvorfor kom den der bunker deroppe i træet? Og der har vi faktisk fire, kan jeg se. Hvis vi tager den, så siger vi højreklikker. Kan vi sige, hvor han hopper op og så bare slammer ned i jorden. Og så venstreklik, hvor han kaster sådan nogle ildting til en kæmpe en til sidst. Så altså, det er ret fedt ud. Lad os lige prøve at få vundet et spil. Tager vi efter, så lad os lige prøve at tage den. Og så håber på, at vi ikke laver sin bunker op i 3 nu. Det var super ærgerligt i sidste game. Jeg får fortsat herinde. Yep, lige der. Han får 46. Hvor skal du hen? Du skal da ikke flygte. Mener du ikke? Nå. Så lad os så prøve at tage bossen ud, fordi det kan vi lige så godt gøre, mens du bare flygter. Oh, det er et skud. Eller 2. Nice. Så nu får vi den der igen, og så har vi medaljen. Der er et medkit herop, så kan vi lige gøre sådan her. Så lige få poppet det. Brug hende derop. Så skal der bare sprays. Du er meget stille. Det var første kill. Jeg tror, der var en, der skød herfra. Lad os lige prøve at køre omgang. Yep, der er der også. I der. Det sad meget godt, de der skud der. Der sidder en derovre på taget, kan jeg se. Så vil lige tage herop. Nice. Så lige dernede. Du har ramt sådan rimelig hårdt. Og så bare et til skud. Skulle være hernede et eller andet sted. Eller så er det ham, der flygter den her vej her, det tror jeg, det er. Yep, du lige der. Ej, man kan altså bare få lov til at flygte med dem her. Og sætte en spiller der. Hvis de får laser dig. Nice. Du flygter simpelthen bare. Altså, alle de vil ikke fight mig. Så kan vi lige tage service ud en gang. Oh. Så får vi ens medalje. Okay, super. Så skal vi ellers bare hoppe op. Og så bare komme afsted. Der er en bunker, der er ved at åbne der med den. Der er skud herovre. Oh. Det var et kæld. Der er en dernede. Det var endnu et kæld. Og så en der, der skyder. Kom for ret meget. Okay, ikke dårligt. Det var 3 kills. Så vi er på 6 kills i alt. Og så kan vi tage ned til bunkeren nu. Så lige få sat sådan et drum mag på. Og den der vil jeg helst ikke have nogen, de kaster herned. Mens jeg er dernede. Hvis de skynder sig ned at få sat det her på. Så et drum mag. Ja, tak. Og det tror jeg faktisk bare var det. Så har vi altså 5 skud, jeg kan lade med. Så åbner vi bare lige den her test her. Der var ikke noget spændende. Hvor kommer I nu? Jeg tror, han ved, vi er hernede. Så står altså lige op på toppen. Jeg skal næsten finde noget, jeg kan bruge til at komme op. Kom så. Okay, nice. Du har altså 2 medaljer. Okay, sindssygt. Jeg har ikke engang set med den. Jeg ramte altså virkelig godt. Du har den der med speedmag på med den. Altså 5 skud. Det gør altså meget mere. Jeg tror bare, vi beholder den med 5 skud i. Så fedt nok lige kunne komme ned med de der medaljer der. Så burde jeg så have alle medaljer. Lad os lige tænke en gang. Jo, jeg har altså alle 4 her, som I kan se. Lad os bare komme op en gang. Du er en, der bruger R her. Her skal vi så meget efter. De der. Du ramte sådan rimelig hårdt. Jeg tror, det er dig, der flygtede tidligere. Du har en til her der. Altså, mange, der bruger dem. Han får 51. Der er også en, der står. Det var bare 3, kunne jeg se. Ind her. Slut. Slut. Og en gang. Fjerde gang. Det der fjerde skud, det ville vi ikke have haft, hvis vi havde den der Mythic. Så skulle vi altså lade eller skifte til det andet våben. Så 5 skud, altså. Det er sindssygt godt. Du havde både Fire, du havde... Ja, Earth, har vi også. Og du havde Air, den har vi også. Men nu har vi altså 2 af dem. Og en til her. Er det vunden. Den samme person, der flygter. Kunne det da godt være. I der. Ham for 84. Jeg ved ikke, var det dig, der flygtede helt fra start af? Det kunne det nemlig godt være. Men du nåede desværre lige at bruge det der kort der, fordi hvis jeg havde fået dig inden da, så kunne jeg have brugt det. Så nu kan vi altså ikke se det i næste zoner. Der er skudt den her vej her, så lad os prøve at tage det op til. Altså lige der lige fremme. Så går vi ud af den. Shotgun frem. Ej, så tager du mit kill. Øv, du kunne have haft et ekstra kill der med den. Åbenbart ikke. Der er en der. Kom sådan rigtig hårdt. Du fortrød, du tog min vej. Jeg skal så meget efter for, fordi... Du skal altså ikke få lov til at flygte væk. Det er helt sikkert. Og et liv eller sådan noget tilbage. Altså lige der. Kom så. Du er ramt. Vi får ladt min ære. Så bare jeg bruger de her medaljer, vi har fået. Jeg tror, den er gået ud af den. Her, sid der. Så tager vi op. Jeg er stadig hernede. Lige der. Og så. Ej, jeg får lov til at flygte igen. Jo. Lad os bare komme ind i næste zone. Den er altså helt heroppe. Hvor er den dernede? Så går vi ud af den. Slider. Ej, der var 3 i vejen. Men så sprayer vi da bare. Super. Prøv der en til.
en, der er rimelig god, det der. Så, lad os lige prøve at lidt smule væk. Tager vi den her R her, og skal vi ellers bare lige... Jeg flygte en gang, fordi jeg overhovedet ikke fået healet op. Det er ikke så godt. Lad os prøve at få healet op her. Ud til de andre fighter nu. Jeg har altså kun én person tilbage. Lad os lige få... Jeg får da noget mere healing, fordi når vi har brugt den her, så har vi altså ikke noget healing tilbage. Lad os lige prøve at tage hen og kigge her. Jeg har altså en derovre, kan I se. Det er den sidste person. Så er det bare lige hen over vandet her. Det ser også ret fedt ud. Der er altså ikke noget, vi kan bruge. Der er medkit, men... Vil jeg godt lige få poppet. Bare lige få de 27 liv. Og tager vi shockwaves med, indtil vi finder noget andet healing. Og ham der tilbage, han kan altså præcis se, hvor vi er på kortet, fordi vi har alle 4 medaljer. Der er flugt bag der. Nice. Så er vi healing med igen. Jeg kan slet ikke se ham. Håber bare, at jeg bliver headshot-sniped. Det vil være så surt. Lad os prøve at bruge den der. Så har vi da en lille bunker, vi kan stå bagved. Der er fotra nu. Yep, der er du. Han får 79. Og næste zone, lad os se. Hvad er det derovre? Så prøver jeg at tage det i forvejen. Så kan vi gøre sådan her. Så har vi en bunker, vi kan stå bagved. Nu begynder zonen at blive endnu mindre. Yep, jeg sidder der ved træet, kunne I se. Jeg prøver at læse nu. Han får 46. Hvor er den der er der? Så tager vi lidt i forvejen. Vi har altså de der dashes der. Når du er bag sten derovre, så gør vi sådan der. Og så kan vi altså kaste sten på den sådan, så den dækning den forsvinder. Hvilket er sindssygt godt. Yep, nu løber du også væk. Kan jeg godt forstå. Han får 48. Ud hernede. Og så. Du er cracket nu. Så er det bare afsted. Så du ikke kommer for healet op. Et til skud. Kom så. Der vinder vi. Hvad synes du om de her mere fikser? Skriv ned i kommentarfeltet. Og ellers bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.